Nomineret i kategorien Årets Mindre Vognmandsvirksomhed, P. Christensen APS. Vognmand Preben Christensen fra Bolderslev kører med alt, der kan tippes af. Preben Christensen så tidligt et marked for internationale affaldstransporter og har både tyske og hollandske tilladelser til kørsel med alle typer affald, f.eks. tryksværte. Det er helt normalt, at chaufførerne selv betjener eksempelvis gummigeden. På den måde kan virksomheden hurtigt få bilerne fyldt op og komme på landevejen igen. Virksomhedens succes ligger i, at bilerne kører så meget som muligt. Der optimeres hele tiden på køretiden, og det vurderes, at bilerne i gennemsnit kører mellem 500 og 1000 km mere om ugen end kollegaerne fra Østeuropa. Preben Christensen er godt tilfreds med det antal biler og dygtige chauffører, virksomheden beskæftiger nu, men arbejder løbende på at øge omsætningen inden for de rammer. Virksomheden beskæftiger kun danske chauffører, som generelt har et godt ry hos de kunder, virksomheden betjener i Tyskland og Benelux.